På Sankt Knuds skole lærer jeg at være mig. På Sankt Knuds skole møder vi barnet, som det er, og lærer barnet at stå ved sig selv. På Sankt Knuds skole lærer jeg at være der for dig. Jeg oplever en skole, hvor de har respekt for det enkelte barn, og tager egentlig barnet seriøst i forhold til, hvor er de henne, både rent socialt og rent fagligt. Og så oplever vi også et langt større samarbejde, end vi har oplevet tidligere. Finn bliver glad, da han ser Olga, men pigerne ser sure ud. Ser de ikke sure ud, de der piger? Jo. Jeg synes, undervisningen her er meget bedre, og så synes jeg også, at folk de taler rigtig pænt til hinanden. Og det betyder personligt rigtig meget for mig, at folk de behandler hinanden ordentligt. Det betyder rigtig meget for mig. På Sankt Knuds skole tager vi ansvar for hinanden og for verden omkring os. Lige fra at hjælpe hinanden i skolegården, til at gøre en indsats for at forbedre børns vilkår i den tredje verden. Vi behandler hinanden med anstændighed og værdighed, så hos os vil du opleve en tryg og tillidsvækkende skolegang. På Sankt Knuds skole lærer jeg at være en del af et vi. God undervisning for mig, det er, når lærerne snakker lidt om interessant, at det kun er lærerne, der står og snakker, at man eleverne også er en del af undervisningen, og det synes jeg rigtig meget, vi er her, at man tænker rigtig meget på det, sådan den enkelte elev, hvilket niveau eleven er på, og så får man opgaver ud fra, hvilket niveau man er på. Fællesskabet står helt centralt på Sankt Knuds skole. Hos os er det en fælles opgave for elever, forældre og ansatte at sikre, at alle elever oplever nære relationer og venskaber. Morgensang og fælles gudstjenester bidrager til, at alle føler sig som en del af fællesskabet på Sankt Knuds skole. På Sankt Knuds skole lærer jeg om verden omkring mig. Den mangfoldighed, der er, og den rummelighed i forhold til, at man behandler hinanden, som man gerne selv vil behandles. Og det er ikke bare noget, man siger, men det er rent faktisk noget, man udlever. Det har været fantastisk at se. Udskiftning af biomassen tager sådan cirka 1-2 år. På Sankt Knuds skole er vi fagligt ambitiøse på alle elevers vegne. Skolen er vigtig, og vi forventer en helhjertet arbejdsindsats fra alle elever, uanset elevernes faglige udgangspunkt. Sammen arbejder vi for at udnytte den enkelte elevs fulde potentiale. Jeg har fået rigtig mange gode venner og veninder ved at starte på Sankt Knuds skole, og det er en rigtig god idé, synes jeg, at lave en helt ny 7. klasse, som alle er nye, og der er ikke nogen, der føler sig udenfor. Sankt Knuds skole er et godt sted at være og et godt sted at lære, og vi har også plads til lige netop dig.